Men ja, personligt så synes jeg, at det er som sagt lidt en jungle. Men Bæk vil prøve at gøre det lidt simpelt for os, og også klargøre nogle ting måske. Det gør det lidt sværere for jer også. Også lidt sværere, ja. Men vi kan kun forbedre reklamen end det, du står og fortæller, kan man sige. Fordi det vi gør, det er jo faktisk, nogle af jer er valgt som profiler. I skriver en profil, når I kommer ned i skitesten, og så skriver I lidt omkring jeres højde, jeres vægt, og hvilke ski I godt kan lide at køre på. Og det er den der reference, som man kan finde nogle, der ikke ligner indsæt, som vi har. Man har forskellige referencerammer, og sådan er det. Ja. Jeg starter lidt tilbage, jeg starter lidt historisk, hvordan det er sket på skisiden. Dengang jeg og ganske andre på min alder, jeg er 45, startede på ski, så var der en helt anden type ski, de startede på nu. De var ikke særlig detaljeret, til var de rigtig, rigtig lange. Og det eneste, der egentlig skete, det var farven, der ændrede sig. Og det var sådan lidt, så ville man lave en dameski, så lavede man det glitter eller noget andet. Så synes man havde lavet en dameski, og det var ikke noget, man var specielt meget kortere eller noget. Man havde bare en standard, det var det, man gjorde. Svingradius på den ski, nu snakker vi svingradius før, en svingradius på en ski fra dengang. Det var omkring 48 meter. Og det gør jo så, at for at kunne dreje på pister, som sjældent er 48 meter brede, så var man nødt til aktivt at dreje de her ski. Og det var altså en helt anden form for skiskole, jeg startede på hernede. Vi skulle lave alle mulige bevægelser for at opaflaste og sætte skiene ud og den slags. Jeg har været hernede i mere end 20 år. Det gør så også, at man kan sige, der er sket rigtig meget på den danske skiskole, men også for ski, der bliver ramt på verdensplan. En af de ting, der skete allermest med, det var, da vi havde en fyr, der hed Ingemar Stenmark, som nogen kender. Alle bør kende ham, ellers skal de google ham og så få noget viden. Denne her fyr, som stadigvæk er ansat af et firma, som hedder Elan, som idémand og udvikler, der har han været nærmest altid. Han har altid kørt på et landskib. Han startede med i 70'erne at tænke, at man kunne lave landet med, at skibene var taljeret, så de kunne dreje lettere. Det forsøgte han så, jeg tror, de var i 80'erne på den tidspunkt, der fik de faktisk produceret nogle ski, og det var sådan, hvor man tænker, at man fik nærmest revet knæene af, når man lagde dem op på kant. Det var sådan meget grænseoverskridende for nogen, og sådan som Thomas Ureskov, han lagde klar afstand til det der carving. Det varede rigtig mange år, før han faktisk kom med på bølgen, men altså, han er jo en formidabel formidler af skiløb og skiglæde, men han var altså ikke den første til at sætte til sig, kan man sige. Vi eksperimenterede meget hernede, vi fik selvfølgelig carving-ski hernede i Hillertux, allerede dengang, det var pistageski, der havde det. Men lige meget det krævede et andet bevægelsesmønster, og det vil sige, det er i hvert fald ikke blevet lettere at vælge ski, fordi før var der kun én standard, og det var røvsygt for at sige mildt. Jeg kan huske selv, da jeg var nede på sæson første gang, der kørte alle rundt på sådan en 9 S'er, og det var en djævelstil ski, synes jeg. Det var en 7 S'er ski. En djævelstil ski, og vi købte dem alle sammen, fordi det kørte instruktørerne med. Og det er jo det der billede, mange kører det samme, som jeg har set instruktøren køre på. Der er jo altså en grund til, at de kører på en given ski. De har en eller anden form for niveau, som man måske kan huske på. Mange mennesker, laver et overkill, de køber en ski, som er for god til. Eller også så vælger de at sige, at jeg har et vis antal kroner, der går ind i en butik, og så køber man den ski, man kan få for det antal penge. Og det går sjældent godt. Altså det er ligesom at købe en computer. I køber som regel en computer, I gerne vil have, skal kunne ud i et andet. Prøv at tænke sådan på ski også. Det I betaler for, det I får. Jeg har flere, der har været nede også i denne her uge og sige, at jeg har købt en ski i 2500 eneste sport. Jeg kan ikke forstå, at jeg kan stå fast. Det kan jeg fandme godt forstå. For det er noget værre lort, for at sige det pænt. I får ikke noget for pengene, hvis I køber i den her billige klasse. For det, nu snakker vi stationsstivhed. Man tager en ski, I har hørt stationsstivhed, men må lave en vridningsstabilitet, man vrider skien der. Hvad siger du? Vi gør det? Nej, ikke det. Ja, det kan vi godt. Det er sgu svært at vise på en ski, hvis vi står og vrider hver sin vej. Jeg rører nedad, du rører opad. Så vrider man den. Og jo dyrere skien er, jo længere stykke under støvlen står fast. Ganske enkelt. For at sige, det er prisen, der afgør. Det er simpelthen, hvor dyrt det er at lave skiene. Jo længere stykke man vil stå fast, jo mere betaler man for det. Jo mere stabil er skien, når man ligger den op på kant, og man står på noget iset underlag. Ganske enkelt. Andet er det ikke. Det er kroner, der afgør, hvor god en ski man kan få. Fordi det er simpelthen materialet er dyre, og der bliver brugt noget på dyrt materiale, og det er rigtig mange hænder. Hvis det er håndbyggede ski, er de endnu dyre. Sådan en ski som denne her, det er formodentlig en form for en kappe. Og så skyder man noget skum ind for enden, og så putter man en form for sandwichjern, og så varmer man det, og så har man så en ski, som den vejer rigtig meget, og det er en ski, som hedder First Love, det vil sige, det er til en begynder. De har ikke grund til at have en anden form for metalstiver, de har ikke brug for alle mulige former for fibronet eller noget andet, eller alle mulige metaldele, som bliver lagt ind. De er simpelthen lagt ind i skien fysisk og bliver lagt, så de kan have nogle givende egenskaber. Men det er en ganske god ski til en begynder. Så er det et spørgsmål om, hvad er man til? Jeg mener ikke, man kan have én ski.
Som dame, der har man mulighed for, hvis man er til dameski, der er også noget, der hedder jump, der hedder unisex. Der er ikke nogen decideret herreski, det hedder bare unisex. Men damerne har fået deres egne former for ski, og der har man valgt at sætte bindingen lidt længere fremme, så de får et tidligere forsketryk, så skien drejer lettere. Det man er med at kigge på kvinders anatomi. De er lidt anderledes bygget, det har vi fået lagt mærke til. Heldigvis. Og så har man så også løftet dem lidt i hælen, så hvis I forestiller jer, at I står op og løfter sådan lidt frem, så kan I godt mærke, at I trykker jo på forfoden. Og det gør så, at de får det der tidlige forsketryk. Ofte har det været sværere for kvinder at få indledt svingen. Det er også nogle mænd, der har brug for. Han er journalist for Politikken, som meget gerne vil købe en bønne i lovværmer. Jeg vil ikke sætte dameski til mig. Det sagde jeg dengang. Nu er det da fuldstændig i år. Hvis man har problemer med bagvægt, er det rigtig fint at øve sig på en dameski. For så kommer man altså automatisk længere frem. Så det er en rigtig god øvelse at prøve på dameski. Jeg har også selv prøvet det, og de er faktisk rigtig stabile toppen af kroppen. Det her det er det, man kalder en allround begynderski. De er meget bøjelige, og de står ikke særlig godt fast, hvis de er mod på is. Men til gengæld så giver det ikke ret meget modstand. Hvis man er begynder, så synes man, at den er rar. Og hvis man er mig, så synes man, at det er noget pap. Og det er helt det der med at finde en ski, der passer til. Og så kommer der lige et fremmedord for nogen. Alle K2-ski, de har det, der hedder rocker i sig. Og rocker, det er, hvor skien i bagenden bøjer lidt op, og i foran bøjer lidt mere op end normalt. Det vil sige, der er hvis man bare glider, så er der et mindre stykke, man kan glide på. Men når man ligger ned på kant, er det den samme længde. Og det er sådan ligesom det, der ligger i fremtiden. Det, der kommer med et års tid, det er baseret på nærmest rocker på alle former for ski nærmest. Så det har K2-ski gjort nogle år, det var dem, der opfandt det. Men forskellen på dem, når man kigger på overfladen, på forsiden kan man kalde det. Den ene, den er helt flad. Der er ikke noget på den. Den anden har nogle buler her. Atomic havde den, jeg holdt i denne gang. Atomic havde den på et tidspunkt, der kaldte jeg det sådan nogle røvballeski. Der havde sådan 2 buler på. Det synes jeg var sådan lidt pornoagtigt. Men der var faktisk en idé med det. Og ideen er, at når man siger, denne her ski, når den skal drejes, så viser den først, så viser den lidt den anden. Når den lægges op på kant, så trykket, det kommer helt heroppe fra og skal derned. Og når man skal så dreje den og vende den over på den anden kant, så er der lige så langt til den anden side. Der er forholdsvis langt stykke på skien. Hvis man så tager denne her, så har man bygget sådan nogle lange arme ind her, kan man sige. Når den ligger på kant, så kommer trykket herfra og dertil. Det er et relativt lille stykke. Og når man på den anden er det samme. Så derfor, trods det, den er bred, så føles den som om, den er meget lettere at dreje. Og det er det, der er ideen med mange af dem, der har de her sådan rør, kan man kalde det, hvad det er. Med nogle stive, det gør lige pludselig, at det er noget teknologisk, og det er måske lidt nørdet, men altså, det er sgu lidt fedt lige meget ved, at man tænker, hvordan kan man gøre det bedre og nemmere at komme til at køre nogle lettere sving, når man har en bred ski, og det kan godt være lidt svært. Men det her det er baseret på, at man skal flyde, det er ikke baseret på at lave kant. Men den her, hvis du er bedre fast på isen, end den her vil. Men den der er helt klart sjovere i off-pisten. Den er ikke så stiv. Kunne I se forskel ned bag på skiene? Jeg går lige en tur væk. Det gør det bare. Der har man det segment, som ligger det mest naturlige, som er, før hed det bare racekarmer, og så hed det all mountain ski, og der er jo alle mulige undergrupper i det, for alle typer. Nu tager jeg bare en basis. Den første dameski, så vi så, det var sådan en all-round carver. Og det her, det er så en for head, som er en all-round carver. Og Thomas Ursko, han er meget vild med, det hedder til 80, som er den stiveste af dem. Det er en til 40, og det er sådan en god løber. Det er en ski til 4.000, jeg tror, den koster. Det er bare et bud. Og ja, hvad skal jeg sige, det er en ski, som man kan køre meget på, når man har kørt 3, 4, 5, måske 10 uger. Hvis man ikke giver en fuld gas. Hvis man giver en fuld gas, så vil man opleve sådan en ski, som en ski, der flapper. Så skal man op i 80'erne for at have en fornemmelse af, at den står bedre fast. Det er hele tiden, hvor man får en betaler for, jo mere man betaler for, jo mere stabilitet får man også. Så er der nogen, man så ikke helt kan med. Og det er jo så et spørgsmål om det lige passer med ens temperament og ens anatomi og hvad der også er. Og derfor er det en fordel, at man kan prøve skibet frem for, at man bare står i en forretning og får en eller anden til at sige, ja, jeg tror også på det er den her. K2 er kendt for at have ski, der er let kørte. De er meget bøjelige, det er ikke den værste. Men trods det, de er bøjelige, er de så stive. Så de føles behagelige. Men selvom de er bøjelige, i forhold til det, kan de stadig have en høj vridningsstabilitet. Det vil sige, at de kan stadig stå fast, selvom de er bøjelige. Man skal ikke være skræmt af det, der skal man kende skibet for, ellers så kan man godt tænke, det er godt nok en blød måde det her. Den tror jeg ikke en skid på. Men det kan man faktisk. Man kan oftest godt tro på de her ski, men man er nødt til at finde ud af, hvad de ikke kan. Jeres instruktører, de bliver punket til at køre på sådan en sag som her.
Det er en slalomski, det er en lille fætter. Og den er, skal vi sige, generelt en max for 1,65. Jeg kører på en 1,75 i morgen, og det er sådan noget, som man siger, Johnny Albertsen, han fortæller nogle gange, jeg drømmer om at få en lang slalomski, så har han en ski, der er fantastisk, så har en bæreevne, og den har en passende drejevillighed, og den er hissig. Det har man så lavet. Rossignol har en dernede, som jeg har prøvet nu her i morgen. 1,75, det er en passende længde, hvis man skal det, men det er ikke en, man må bruge, hvis man skal køre en rigtig slalomski. Så er det 1,65 eller 1,60. Det er ski, som har en lav svingradius, og selvom man ligesom Jakob Bjørn, en af uddannerne, han er jo de der 2 meter høj, så skal han køre 1,65. Den her har en svingradius på 13,1 meter. Og det er fordi man kører en given type ski. Den er sådan noget stivere, kan I se. Jeg kan næsten ikke bøje, jeg kan godt bøje den, men den for at vise i forhold til et andet tryk, så er den relativt stiv, og den kræver man over den hele tiden. På et tidspunkt kørte jeg med en tidligere direktør i Pistageski, som er nede nu, og vi skulle køre med en freeride gut, og jeg havde sådan en her på og skulle køre piste. Jeg kunne ikke følge med. Jeg var fuldstændig balleret i benene, fordi man kan ikke rigtig fladstille den. Så ligger man der og bliver reddet rundt på pisten. Ja, det er sjovt at køre på, når man skal ligge og køre kortsving og ligge og lege med kanterne og smøre karveprogression og alt det der. Hvis snart du skal køre rigtig stærkt, hvis du skal køre lige ud, eller hvad du skal, så er det jo en dræber. Og man holder måske en dag. Og svingradius, hvad man gerne vil have nu. Du snakker svingradius. Ja. Sidst jeg var nede, det var i 19, der snakkede meget om, at sådan en 14-15 stykker, det var sådan en passende svingradius, der var dækket det hele. Dem jeg kan lide at køre, det er enten en 24 meter eller 18 eller sådan noget også, fordi, eller meget mere, eller var uendelig. Fordi det er det, hvis man skal køre det, have det sjovt, men det er ikke det, man underviser på. Der er den nede omkring de der 14-15 meter, man siger, hvis man skal have en ski, eller 16, så det skal være det, man kører som underviser. Så er den relativt bred. Hvis nogen af jer tænker på det, så er det nok der, man kigger mest i forhold til undervisningsski. Ja, omkring en 16 meter, plus minus 2, vil jeg sige. Det er sådan en god all-round. Der kan man både øve sig på kortsving, og man kan også have en stabil ski, når man kører stærkt og laver lange sving. Og man kan, den er manøvredygtig, synes jeg. Det har også lidt noget at gøre med længden, hvis man gerne vil øve sig på aktivt at dreje, og så skal man måske vælge en ski, som er hertil. For eksempel. Men hvor er det dem, som så kører konkurrencer, som skal have meget stabilitet og køre meget på kanten kun. De har måske en ski, som er lidt længere end du selv. Og tendensen er også ændret. På et tidspunkt skulle man ikke få dem korte nok. Danskerne var rigtig lang tid at tage sig til sig, i forhold til at man skulle ned i længde. Og nu, da vi så kom ned i længde, så var det allerede ved at vinde. Og nu er det rigtig svært ved at fralægge os det der med, at vi skal køre for at lave ski. Altså, sådan, der er mange fyre på min højde, der tror, jeg skal køre en 65 af en allround carver. Og så bliver sådan lidt småblå i ansigtet og tænker, hold op med nogen, der er løjet for dem. Når man arbejder sig hen imod sin egen højde, i forhold til, når man kører almindelige ski. Men specialski har selvfølgelig nogle andre ting. Hvis man kører en freeride ski, så kan den jo helst være lidt længere. Og hvis jeg for eksempel kører en storslalomski, så vil jeg køre 1,85, trods det er 1,83 høj. Der kigger man så ikke kun på højde, man kigger også på statur. Hvis man er en tynd pind og ikke vejer ret meget, så er det ikke det, man vælger, så vælger man en kortere ski. Man skal ikke gøre det svært for sig selv. Man skal hele tiden kigge i hele billedet. Så det er ikke kun det der med, at jeg er 1,80 høj, men så skulle du have en 1,80. Nej, det er det ikke. Hvad er det for en statur? Gjorde det sport, gør det. Du kan bygge noget op på i løbet af en uge og stadig have det sjovt. De skal være relativt ærlige, når I går ind i forretningen, også omkring jeres fysik. Det er rigtig rart, hvis de skal hjælpe dig med at finde noget. For ellers så går I sgu galt i bygden, så kan det være, at I får de der voksvage skader, fordi I har overvurderet jer selv, eller har ikke været ærlige over, hvem der skulle sælge hans bil. Jeg synes, det er